store ting, vi snakker om. Hvad vil I gerne have her i livet? Jeg gik rundt og var sådan en lille smule sur på livet og tænkte, for helvede, mand. Jeg synes, at det var et rigtig godt foredrag, og det var dejligt, at han lige kunne vise os nogle andre vinkler at se tingene på. Så jeg synes, det var rigtig lærerigt. Det var mega godt, jeg vil anbefale rigtig meget, vi vil anbefale, og det var rigtig rørende til sidst. Så go for Rasmus. Det var et pisse fedt foredrag, Rasmus, og det var noget, der fik tankerne i gang, og det synes jeg, det var virkelig fedt. Det var genialt! Vi kunne rigtig godt lide det der. Forstå. Og de smukke unge mennesker